head up. Jeg forstyrrer igen. Altså, jeg er ked af, at jeg glemte det vigtigste. Vi er her, fordi min far har fødselsdag, og ikke på grund af alt muligt andet. Så hvis jeg ligger på vildspor før, vil jeg godt gøre det godt igen ved at udbringe en hæderlig skål for min far. Godt, Christian. Så hvis I vil rejse jer op og tage jeres gas. Skål for manden, der dræbte min søster. Skål for en morder. Det er måske alligevel for meget det gode. Christian, jeg tror også, at jeg er sammen med dig i dag. Jeg tror, jeg gør din far ked af det. Så derfor så synes jeg, at du bør rejse dig og give din far en undskyldning. Jamen, der går ikke noget dig for at give en undskyldning. Christian? Du må godt rejse dig. Kom så, Christian. Nu er der kraft, det må tage dig sammen, ikke? Han er syg i hovedet, mor. Christian? Ja, undskyld, jeg forstyrrer igen. Se, 1974, der kom du, min mor, ind på kontoret og... Så din søn på alle fire, og du så din mand uden bukser på. Undskyld, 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 at du kom til at se din søn sådan. Undskyld også, at din mand bad dig om at forsvinde, og du helt uden tøven også gjorde det. Undskyld, at du er så forlodet og så forrådet, at jeg håber, du dør af det. Undskyld, at I alle sammen er sådan nogle svin, at I bare sidder og hører på en hykleriske pis. Og jeg undskyld også, at din mand ikke tager det over! Kom lige med jer. Du må godt tale færdig. Du må godt have lov at tale færdig. Slip mig! Jeg skal bare sige dig en ting. Hvad? Du var på kostskole i Schweiz, fordi jeg kan ikke gøre noget med en skid om noget som helst. Du ved det godt alligevel, ikke gør det? Du ved det godt, mand! Du er sindssyg, du er! Kom så! Og han skal lige med. Kære den, der finder det her brev. Thank you.
så bundet til et træ, forstår. Kæft, hvor synger de egentlig dårligt her i huset, mor. Hvad sker der, Christian? Der sker, hvad der sker. Og man burde kunne stoppe det. Men det kan man ikke. Man kan ikke stoppe det. Jeg synes, vi skal stoppe nu. Ikke? Christian. Christian. Ja, du skal i seng nu. Man stopper, når solen står op, kan man sige. Det er altid rart med solopgang. Det er fra din søster. Vil du se? Jeg så hende oppe i skoven. Så hende ikke oppe i skoven. Hun er død. Du må hellere beholde det her. Ja. Det er vigtigt at beholde den slags ting. Nu er det brev. Man skal beholde sig selv. Man skal beholde sig selv. Der står, at hun savner dig. Der står det hele, Christian. Det er Helene, der har lagt brevet i træurene. Jeg tror sgu, hun er bange for dig. Min søster er død, ikke? Min anden søster, Helene, hun er også død. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal synge det. Helene er død i dag for dig. Hun gjorde det i dag, Helene. Død i dag for dig. Christian, stop! Taber noget.